Roskilde TV er taget til Ragnarok, Rockmuseet i Roskilde, hvor vi skal tale om filmen Bamse. Og til at anmelde filmen har vi dig, Anders. Ja. Anders er museumsinspektør her på stedet og musiker. Og filmen Bamse, den handler jo meget om musikeren Bamse. Men vidste du, Anders, at han også var adoptivbarn? Nej, det var faktisk nyt for mig, da jeg så filmen. Og man kan sige, det er jo det var en meget forklarende omstændighed igennem hele filmen, hvorfor han i virkeligheden med den konflikt, som man ender med at se i filmen, mellem det at være figuren, karakteren Bamse, og så være Flemming. Og når man sådan tænker tilbage, jeg opfattede jo Bamse som, altså det var sådan noget 413, og det var ikke sådan noget musik, jeg kunne identificere mig med. Mm-hmm. Så jeg blev jo hurtigt optaget af sådan nogle bands som Malurt og TV2 og Cliché, der var fremme der i 80'erne. Mm-hmm. Hvad med dig? Hvordan husker du Bamse og hans musik? Men altså, jeg tror, jeg som mange andre husker den her sådan, altså man kan sige, at Bamses venners musik var jo meget et lydtapet, som vi alle sammen ligesom har ind under huden, uanset om man så var til Malurt eller TV2. Eller i øvrigt alt muligt andet. Det er jo en del af den her danske folkesjæl, kan man sige. Lidt på linje med Kim Larsen og TV2, ikke? At der har, de har formået med det musik at have sådan en gennemslagskraft, der har været bestandig, altså noget, man kan huske også for eftertiden. Og det vidner deres karriere jo også en del om, at de var jo aktiv i over 30 år, inden Bamse han dør, ikke? Så det er jo, altså på den måde, så kan man jo sige, at jeg vil sige, jeg tror hele det der sådan, univers, de bevæger sig i, det der med meget klare tekster, man forstår, hvor det bliver sunget, musikken er let afkodelig og så videre. Det har bare sådan en eller anden blivende kraft, som jo også gør, at de er relevante nok til at lave en film om den. Hvorfor går Louise til bal? Hvordan hun ryger tjal? Flemming. Det der, det går altså ikke. Der er ikke nogen, der gider danse til den slags. Den skal simpelthen op i tempo. '66 nye jobs det næste halvår. Jeg siger bare opvaskemaskine. Så kan du også vise til fatter, hvad du dur til. Vi skal nok ikke regne med at vinde. Ja, vi har vel samme chancer som alle de andre. Ja, må dog. Bliver det kære med. Bamse Badeferie, den er helt forbi. Nu er det business. Og jeg kan lukke guld. Bor I så inde på Hotel Randers? Nej, jeg bor hjemme på kronen. Jeg ved godt, hvem du er. Ja, det ved alle, skulle lære Einstein. Ved du godt, hvem jeg er? Nej. Jeg er måske blevet for fint til. Hey, kom her, du er smart! Flemming, måske er det nu, at du skal prøve at finde noget lidt mere. Ja, du skal nok ikke regne med at blive direktør. Det løb, det er jeg kørt for længst. Jamen, det har nok været bedre for jer og fabrikken, hvis du havde taget en anden dreng dengang. En, der var god til regning. De mennesker, de ville ikke have dig, Flemming. De kasserede dig. Ej, der tror jeg sgu vandet, det gik. Har du noget eller andet liggende i skuffen? Eller andet, der ikke er... Når der ikke er pjattet eller børnemusik? Nej, det har jeg ikke. Skal du være Bamse resten af dit liv? Kan vi nemt. Det kan du godt, hvis du turer. Hvad fanden er det for et signal at sende til dine fans? Sjæl! Flemming Jørgensen, han er direktøren i Bamsebutikken. Så er det op til dig, Kapten Bamse. Det handler om liv eller død. Nu står du frem som dig selv. Prøv at mærke, hvor luften siger. Vi satser butikken, vi ringer efter vennerne. Der er ikke nogen venner. De er over alle bjerge. Så ringer vi kraftedeme efter nogle nye venner. Jeg tror, et eller andet sted, Bamse har måske ikke været en undervurderet musiker. Det tror jeg egentlig ikke, fordi han er en stor sanger, det er nogen tvivl om. Men jeg tror, at hans... Det univers, de bevæger sig i, nogle gange har blevet ringeagtet en smule, ikke? At det er jo ikke det univers, det man måske populært vil kalde finkulturelt. Og det i sig selv kan jo godt have sådan en valør, der er sådan lidt, jamen det er ikke noget, man i hvert fald fra det store anmelderkorps gider beskæftige sig så meget med, fordi det bare ikke er noget, man gør rigtigt, ikke? Men man kan så sige et eller andet sted, den her gennemslagskraft, de havde, som jo også deres lange karriere vidner om, siger noget om den holdbarhed, der er i det, ikke? Ja. Og man ser jo i filmen, at Jørgen De Mylius, han har jo altid haft respekt for Bamse, og hvad hedder det? Det var sjovt der i filmen, at der er klip fra
Melodi Grand Prix'et der, hvor så er man jo pludselig tilbage i tid. Ja, ja. Men der ser man jo, at, at Jørgen de Mylius, han kan godt lide Bamse og har givet ham opmærksomhed igennem tiden i sine radioprogrammer. Ja. Men jeg tror også et eller andet sted, noget af det, der måske har vagt en vis genklang, har jo været, at de fortolkninger, de lavede, var jo gjort med en meget personlig, man kan sige, og kærlig omfavnelse af de originale numre. Blandt andet In the Jungle, som jo blev til Vimmers Vej. Jo, altså det er jo et eller andet sted, det er jo en kærlig, man kan sige, omfavnelse af et nummer, som i forvejen var meget kendt. Et eller andet sted at formå at gøre det til sit eget på en måde, så det ikke bare er en replika af noget, der er indspillet. Det er jo en kunst, som de virkelig mestrede. Ikke? Jeg har kun to tænder. I'm the great pretender. Altså, der er rigtig mange, mange ting, hvor de ligesom også tekstligt har været, hvor Flemming Jørgensen jo virkelig var dygtig til at lave nogle oversættelser eller undersættelser, om man vil, ikke, som på en eller anden måde jo selvfølgelig var fuldstændig unikke af sine egne, men stadigvæk med respekt for det oprindelige forlæg, de kom fra. Ikke? Og hvad med filmen? Hvad synes du om den? Men altså først og fremmest, så vil jeg jo sige, jeg tror nok, jeg lidt havde forventet, jeg gik jo ind uden nogen, bevidst uden den store research på filmen, og havde måske nok forventet, at det var mere en musikfilm, end det jo egentlig er. Fordi det er jo en vaskeægte feel-good film. Med alle de virkemidler, der nu engang er, der er jo de store fortællinger, store dramaer, store menneskelige dramaer. Ikke mindst forholdet mellem Flemming og hans far. Og man kan jo sige, at det er jo ligesom det, der er filmens man kan sige, omdrejningspunkt hele vejen igennem. Den her udviklingshistorie, Flemming skal igennem hele den her sådan, måde, han skaber karakteren Bamse på, og alt det fører med sig. Der er den store man kan sige, relation mellem ham og hans kone Kate, som jo i virkeligheden er den helt store ryggrad i hele det her Bamse-cirkus her, ikke? Altså, så jeg vil sige, alt i alt, så synes jeg, at det er en utrolig seværdig film, med alle de virkemidler, et feel-good-drama jo skal have. Og så har den jo også den her sådan lune, som nogen tror, at Kim Skotte anmelder, der kaldte det den her jyske, etnisk aarhusianske lune. Det ved jeg ikke, om man kan til at sige. Men et eller andet sted, der er respekt for det kommer fra, at han var jo det, man måske nok lidt populært ville kalde, en rigtig gæv jyde. Og det synes jeg, de er tro mod i den her film. Ja, du har ret i en feel-good film. Altså, det er sådan en varm film. Mm. Og man føler sig godt tilpas i selskab med Bamse og konen og sangene. Mm. Og så er der forholdet til faren, som... altså, og hele den der adoptivhistorie, altså, det anede jeg ikke. Det var virkelig en overraskelse. Mm. Og der ser man jo i starten af filmen, at konen siger til ham... Er der ikke noget, du sådan lige skal arbejde lidt med, eller at der er noget i fortiden der, som... og så ser man, at der er sådan en scene, hvor de skal til søndagsfrokost hos forældrene der, ikke? Og hvor moren, hun tænder for Giro 413, og så kommer der en Bamse-sang ud af radioen, og faren, han slukker og bliver vred og kalder det børnemusik. Ja. Og det er jo... og så tænker man, hold op. Hvad er det for noget, ikke? Med den far der, og det er jo også en klassiker, det der med far og søn forholdet, hvor at den generation der, altså jeg håber, det er blevet bedre nu, hvor unge fædre forventer sig at tage barsel og så videre, men det der med, at der skulle noget til at leve op til sådan en direktørfar, og Bamse var udset sådan en rolle som underdirektør i firmaet, men han var jo ikke særlig god til musik til matematik og ville hellere spille musik. Og hvad for nogle tanker har du, når du ser sådan et forhold der med sådan en far der bare, det er nærmest ikke til at leve op til hans forventninger? Men altså jeg ser jo et eller andet sted, at det er jo egentlig ret velbeskrevet, altså den konflikt, altså fordi man kan jo sige, det som faren kommer jo fra, det er jo den her, sådan, det her typiske maskuline billede af, at man er self-made. Han har lavet sin virksomhed selv, og selvfølgelig skal hans søn, som de jo så ikke kan få, og derfor også adoptere Flemming til familien,
det er den naturlige vej, at der skal være en tronfølger, om man så må sige. Og det er jo, det tror jeg, meget rigtigt i forhold til den tid, som det her foregår i. Man ser jo det her klip på et tidspunkt, hvor han jo tager Flemming tilbage til hans oprindelige familie, som var levet i, altså under stærkt kummerlige forhold, ikke? Og så hvor han siger, ved du hvad, det er det her, du kommer fra, men det jeg giver dig, det er, så jeg forventer, altså jeg giver dig en virksomhed, og en forventning om, at du skal det her. Og du må jo selv vælge, for den syvårige, på det tidspunkt 7-årige Flemming, en mulighed for at gå tilbage til sin biologiske familie, eller komme med her med det forventningspres, der nu engang er. Og man kan sige, i forhold til de her manderoller og far-søn-forholdet, der er jo ikke nogen tvivl om, at det har været en meget, meget traumatiserende oplevelse, og måske traumatiseret forhold fra start af, de har haft Flemming Jørgensen og hans far. Og på mange måder, så tror jeg jo også et eller andet sted, hvis man skal blive sådan en lille smule lomme, psykoanalytisk, ikke? At det er måske nok netop en af grundene til, at Bamse-karakteren opstår for ham, fordi han vil bare gerne være glad. Han vil bare gerne spille god musik, der gør glade mennesker glade. Ikke? Og det er jo også deres mentor i Bamses Venner. Vi spiller glad musik til mennesker, der gør dem glade. Og ligesom man kan sige, det er jo også igen sådan et sted at parkere alt sin, eller et frirum, kan man måske nærmere sige, ikke? Hvor man ligesom kan få afstedet det her pres, forventningspres, der er fra faren, ikke mindst. Men det er jo på filmen selvfølgelig også meget begrænset, hvordan man kan indfange et så komplekst forhold. Og det synes jeg måske også er en af ankepunkterne i filmen, hvis man skal sige noget. Jeg personligt blev mærke i, så var det, at farens karakter jo nogle gange bliver en lille smule todimensionel. Fordi hele vejen igennem, der er det et meget stærkt tegnet billede af skuffelsen, den skuffede far. Og det ved vi jo godt alle sammen, at i menneskelige relationer, der er jo typisk lidt flere nuancer i spil, ikke? Så det er måske nok lidt nok den anke, jeg har med filmen, at hans karakter er lidt fortegnet. Men som en trædesten til, hvorfor at Bamse bliver, eller Bamse personaen, Flemmings alter ego Bamse, ligesom bliver en realitet, der tror jeg et eller andet sted, at man kan finde noget forklaring her, ikke? Han havde brug for det frirum, hvor han kunne få lov at være sig selv og spille sin musik. Og så sker der jo det, at til at begynde med, så går det jo rigtig godt, og man ser til gymnasiefester, hvordan de hygger sig og spiller. Og så er der jo det der, den scene, hvor efter koncerten der, så kommer der nogle piger og siger, nå, Gasolin, de plejer at komme hen på hotellet, og hvad hedder det, men Bamse, han skal hjem til konen. Mm. Så det er jo det er noget helt andet. Mm. Ja. Og hvis vi skal tale om skuespillet, man har jo fået at vide, at Anders W. Berthelsen, som spiller Bamse, mm. han har jo været nødt til at tage 15 kilo på og pakket ind i vat og hvad ved jeg. Hvad synes du om hans om skuespillerpræstationen? Jamen, altså, jeg synes jo, at Anders W. Berthelsen laver en fuldstændig eminent præstation. Fordi at der er jo ikke nogen. Altså, når man ser filmen, så kan man jo se, at det er, at Flemming er jo igen reflekteret den her lidt jyske lune, måske igen underspillethed. Det kan være en meget, meget svær balancegang at gøre ægte og ærligt. Og det synes jeg i den grad, han formår. Ligesåvel som hvis man ser en skuespiller, der overspiller, så kan det jo et eller andet sted fremstå uærligt. På den anden side kan det også fremstå uærligt, hvis det er underspillet. Og det er jo. Det er jo måske mørkt mere der, at Anders W. Berthelsen har skulle trække sin karakter hen. Og den balancegang, hvor svær den er, og måske har været i processen, den formår han virkelig at ramme, synes jeg. Altså, jeg vil sige, for mig fremstod han ekstremt troværdig i den her rolle. Og med den, altså med den sårbarhed, som jeg også ligesom fornemmer, der har været hos Flemming Jørgensen privat, at han er en sårbar og måske også en lidt skadet dreng, der jo er blevet kasseret. Altså, som han selv siger, at jeg blev kasseret. Og så senere i filmen finder man så ud af, at han, okay, der er også nogle nuancer til det, måske har han været den heldige, ikke? Altså, men der er jo ikke nogen tvivl om, at han er en sårbar karakter, og for det til at fremstå ærligt, det er nok en rigtig svær øvelse og balancegang, men som han virkelig, virkelig formår, synes jeg. Og så er der selvfølgelig Kate, hans kone, som jo siger på et tidspunkt i filmen, hvor de har sådan lidt en debat, nej, jeg har ikke din ryg, jeg er din ryg. Ikke? Altså, det er hende, der har den, der er ikke nogen tvivl. Ja. Men også med en ekstrem varme og kærlighed.
Og den her sådan, illustrering af, hvor meget familien betød for ham, den skinner også rigtig godt igennem. Og det er også det, man har læst efterfølgende, at han var jo et vaskeægte familiemenneske, så det interesserede ham ikke, at der kom nogen og sagde, må vi komme med dig på hotellet? Det var ikke der, han ville hjem til konen, ikke? Ja, og det er jo... Det er jo virkelig, altså jeg har læst, at da konen så filmen, så var hun meget glad for den, og sagde også tak til Anders W. Berthelsen, fordi hun synes virkelig, at han gør det godt. Og det betød også meget for ham, at ligesom, han fik den tilbagemelding der, fordi ellers synes han ikke rigtigt, at filmen var lykkedes. Og hvad synes du om hende, der spiller Kate? Johanne Louise Schmidt, jeg synes jo et eller andet sted, hun har lidt den samme evne, som Anders W. Berthelsen har. Det der med ligesom at fange den her varme i en karakter, ikke, uden at det bliver fortegnet. Altså hun er uden tvivl familiens anker. Der er ikke noget at komme efter, og hun har en ekstremt stor kærlighed til sin mand. Det fremstår fuldstændig tydeligt, ikke? Men det kan godt blive indimensionelt, hvis man kun har den side med. Når hun så siger, at hun er ligesom er familiens ryg, så kan man også fornemme det i hendes bestandthed, når hun siger det, at ja, det er hun. Og det er jo klart, at det er jo, det er jo noget, der kan fremstå mere eller mindre troværdigt i det øjeblik, men man skal have det blæst op på det store lærred. Men det synes jeg, hun formår virkelig at få til at skinne igennem, at hun er en stærk, men meget, meget varm kvinde. Ja, det portræt, hun ligesom skaber her af Kate, ikke? Jo, man har virkelig fornemmelsen af, at hun er hans ryg. Der er ikke nogen tvivl der. Nej, men jeg synes virkelig, hun spiller enormt godt. Altså, det virker, altså man glemmer sådan, at det er en film ind imellem, ja, synes jeg, nærmest bare ligesom ser, når det er, vi er tilbage i tiden der, og vi ser, hvordan det foregår, når hun for eksempel giver ham ris og ros, når han er i gang med en ny og komponerer en ny sang. Det er virkelig det er godt. Og så synes jeg jo netop også, nu du siger tidsbilleder, det er jo også noget, filmen virkelig har ramt godt. Det er det her sådan virkelig lummerbrune miljø der omkring 80, ikke? Altså, ja. Og der er jo bølgende cigaretrøg og Rudi Føllerhår og små overskæg og sådan noget, ikke? Men, ja. men tidsånden er ramt rigtig, rigtig godt. Ja. Og der altså igen det her sådan meget, som vi var inde på for lidt siden, den her folkejoviale stemning, der er ved koncerterne omkring hele det her sådan Bamses venner, ja, cirkus, der er, ikke? Altså, ja, det er hyggeligt, ikke? Altså, ja, det er, der bliver åbnet nogle bajer, og der bliver kæderåret, og det var sådan, ligesom det skal være, ikke? Jo, så der er sådan en birolle som Brian Lykke, ja, komikeren der, ja, som... Altså første gang, man ser ham stå på scenen, ja, der og se lalleglad ud, altså, ja, kan man jo ikke lade være at grine, vel? Nej, det er jo det, altså. Og det er jo også Lars Rante, som spiller John Madsen, ikke? Altså, han har manageren. I filmen, der spiller han jo selvfølgelig Bamses manager. Ja. Og det var så også en anden ting, jeg blev mærke i, at det er jo klart, han er ligesom the comic sidekick, om man vil, ikke? Ja. Altså, han ligesom, der skal være i sådan en feel-good-film med nogle store personlige dramaer, der må være ligesom en ventil, der lukker lidt op for noget af den her opsparet damp. Ja. Og der synes jeg jo, han er jo helt eminent i den her, Lars Rante, i den her rolle. Ja. Men dog, der er, når man ser filmen jo, der er sådan en stående joke indlagt hele vejen igennem med den her manager. Og i al sin enkelhed, så er han jo holdt op med at ryge. Og hver gang han bliver en smule presset, så skal han bumme en cigaret af en eller anden. Jeg er ellers holdt op. Jeg er nemlig lige holdt op lige præcis. Og jeg synes måske, at den joke, den bliver for min smag lidt malket. Men på den anden side, så er det også... Jeg kan godt forstå, hvorfor man har valgt, som man har gjort. Fordi det jo er jo... Man har behov for den her sådan lidt... hvad hedder sådan noget på nydansk? Quirky, tror jeg, det hedder, ja, karakter. Der skal være noget, vi kan grine af og slappe lidt af. Ja, præcis. Imellem dramaerne. Ja, og, ja, præcis. Men det er jo også, tydeligt, at Lars Rante, at han... Manageren der, han er jo beregnende, altså det handler om, ja, penge for ham. Ja, ja. Altså han er jo ligeglad med, hvordan Bamse egentlig har det. Og ja, også, altså der, de har den der nedtur efter, da det går rigtig dårligt til det internationale Melodi Grand Prix. Der er manageren jo parat til at sælge dem, ikke? Og når der kommer nogle gymnasieelever, de vil hellere høre de der gnask, siger han så. Og det er jo, altså han er jo fuldstændig kold
bag i, ikke? Mm. Altså, det handler om penge for ham. Og der tror jeg, altså, hvis man skal relatere det til virkelighedens verden, så managerkorpset generelt set, sådan som jeg kender og oplever dem, der vil jeg sige, at så todimensionelt er det ikke i virkeligheden. Det er det selvfølgelig ikke. Men igen, det er jo, hvis du skal have noget til at fremstå så nogenlunde troværdigt på det store lærer, så er man jo nødt til at måske at lave en lidt skarpere karikatur. Ja. Men den der del med, om, som han siger, jeg kan lugte guld. Det her, er det guld, eller er det lort, jeg lugter? Ikke? Den er ikke helt skudt ved siden af. Det er noget, de sidder jo også netop og skal forvalte ud i en kommerciel marked, en kunstner. Ikke? Og der er det jo rigtigt nok, at der er nogle ting, nogle valg, de må tage, og også måske være meget direkte i deres måde ligesom at fortælle videre, når noget er godt, og når noget i deres optik bestemt ikke er godt. Ikke? Og Anders, du er jo selv musiker, og altså nu forleden dag havde I besøg af TV2 og Steffen Brandt fra Aarhus, og lydstudiet er kommet her til Rockmuseet. Og TV2, de havde jo det der inspiration fra New Wave og optrådte i ens sort tøj og hvad hedder det, og i 80'erne havde de jo den der sang Rigtige mænd gider ikke høre mere røvl og altså hvor der var det sådan ind at være hård i filten og have en cigaret i mundvin og alt det der, ikke? Men hvor Bamse mere var sådan den der bløde mand. Altså, hvordan har du oplevet de der roller, manderoller i musikbranchen? Jamen, altså, som du også er inde på, så tror jeg et eller andet sted, at det jo tit også nogle gange, der kan være noget mode i, hvordan man skal optræde på en bestemt måde i bestemte genrer, ikke mindst. Ikke? Noget af det, som TV2 jo også kom ud af, og Lars H.G., det var jo hele den her sådan meget kraftværk-inspireret maskine, Ordnung Mosein-agtige musik, hvor der ikke var, man måtte ikke vise de store følelser, man skulle være sådan maskinel. Og der var også nogle tydelige måder at være mand på i det. I den samme periode, der var man jo også inde i noget af den allertidlige hårde rock og heavy metal. Der skulle man også være en særlig mandetype. Man skulle gerne være, altså lidt senere i 80'erne, der er der band som Manowar, der jo har den her ikoniske plade, hvor de står på en bjergtop i bare overkrop, helt pumpet, ikke? Altså, og det, altså, man kan sige, der har ligesom været nogle måder at skulle udspille sin maskulinitet på i de her sådan, forskellige respektive genrer. Og det er jo klart, at det er jo, der er jo et diskrepant, for at bruge sådan et fint ord, et modstridende forhold imellem Bamse og måske det, som TV2 stod for. Men jeg vil så dog sige, at TV2 har jo stadigvæk haft en vis ironisk distance. Ja. Rigtige mænd gider ikke igennem mere. Igennem alle årene. Rigtige mænd gider ikke mere om røvl, var jo utvetydigt også ironisk. Ja. Altså, selvfølgelig var der måske et græn af sandhed, og det kan man jo diskutere, men der er ikke nogen tvivl om, at der var en vis indlejret ironi i deres tekstlige univers. Ikke? Fordi de ligesom også sætter en tendens i tiden op til skue, og ligesom på musikalsk form, ligesom belyser tidsånden, ikke? Fordi det var jo også med jubilbevægelsen, hvor penge og management og det nye. Ja. Eller ikke det nye, men det var det, der ligesom det handlede om, at man skulle være succesfuld, og man skulle have økonomisk succes. Ikke? Man skulle gerne være business, man skulle være fortravlet, og man kan se også i måden omkring kvinderne, de kvindelige musikere, Annie Lennox, der jo gik i jakkesæt og så videre, ikke? Og ligesom annekterede de her mandlige. Ja, man havde de der skulderpuder der. Ja, præcis, de her kønningssymboler, som man kalder dem jo. Jo også ligesom, hvor kvinderne jo på mange måder også ligesom gik ind og tog nogle af de her typiske mandeorienterede beklædningsgenstande og domæner, kan man også sige. Og det var jo heller ikke sådan, ligesom på måde sådan at tage hensyn til andre. Altså man skulle simpelthen bare frem i verden. Og det var måske også ligesom en modtræk mod den der sådan, generation, der havde været en gang før, hvor det androgyne, altså den der sammensmeltning mellem manden og kvinden i 70'erne, i 68, hippie, ja, præcis. Ja. Men han var jo også på mange måder lidt en off-karakter i hele det der 80'er, fordi at da han optrædede make-up og så videre, det er jo klart, at man jo i tiden var man jo, man legede mere med tingene, men det var jo typisk kvinderne, der legede med de mere mandorienterede symboler, ikke? Hvor sådan en som David Bowie jo som mand jo også gik ind og tog make-up på og sådan noget, og det vagte han jo ret meget opsigt på, må man sige, ikke?
Men sådan generelt set, så tror jeg, at den periode måske også lidt var et modsvar på den her hippie-bevægelse, der havde været, ikke? Hvor man jo netop havde udvisket kønsskellen en smule, ikke? Og havde eksperimenteret med samlivsformer, som jo var meget forskellige fra det, der havde været generationen først mantra, at der var manden, der gik på arbejde, tjente penge, kvinden gik hjemme og sørgede for maden og huset, og så var det ellers sådan, det fungerede, ikke? Og det, man kan sige, det er jo noget, der ligesom ændrer sig over tid, og man kan se, mandeidealet i dag er jo også afspejlet i rigtig meget musik blandt mange af de nye artister, ikke? At man har mange hatte, man kan tage på som mand. Er det blevet mere nuanceret? Det er min klare opfattelse, men meget mere, specielt de generation Z, som den vist nok rigtig hedder, ikke? Jo, som er de her, der er de her unge, dem der er unge nu, og som er de nye fremadstående kunstnere, at der man må gerne være en bløde mand. Man må gerne spille musik med store følelser og tale om egne følelser, ikke mindst. Det er helt okay. Noget, der sjovt nok ikke er så meget af, eller jeg har faktisk ikke stødt på det, det er den der sådan, manderolle, som man kendte fra 80'erne, den super hypermaskuliniserede mand. Og hvis der endelig er nogen artister i de unge, der ligesom begiver sig af med det, så er det altid med et tyk, tyk ironisk lag på. Altså, det er meget interessant, ikke? Ja. Ja. Så det kan være, at MeToo-bevægelsen har måske også flyttet nogle grænser? Det kan der slet ikke være nogen tvivl om. Altså, og jeg tror jo, at det har også været... Altså, MeToo-bevægelsen har jo på mange måder jo ligesom frisat kvindekønnet, og kvindekønnet har jo på mange... Altså, nu taler vi sådan ret generelt. Altså, man kan sige, bevægelsen hen imod, at kvinder et eller andet sted skal ligestilles, ikke kun i hjemmet og på arbejdspladsen, men også på mange mere... Man kan sige med nogle mere begrebslige områder, ikke? Altså et eller andet sted, at det der med, at værdien af det at være et køn, en kvinde i det her tilfælde, det rykker sig. Der er, når man går ind og ligesom forlanger, at det kan ikke bare være mændene, der bestemmer, eller mændene, der skal have lov at have forrang på alle parametre her, ikke? Og nu her ser vi selvfølgelig bort fra den kamp, der har været i forhold til ligestilling med løn og så videre. Men bare sådan en ting som, at hvis man skal ind i pladeindustrien i vore dage, og du er plus 35, så er det svært. Og det er særligt svært, hvis man er kvinde. Og der er en masse, man kan sige, brancheorganisationer, der er opstået netop fordi, som en tendens i tiden, og måske også som en medspiller til hele den her MeToo-bevægelse, der har været, ikke? Som jo selvfølgelig havde et seksualiseret afsæt, at det ikke er okay at blive klappet bag i bare fordi man er kvinde. Men det har ligesom, der har været en stor tendens til en frisættelse, måske rigtigt at sige. Og i den bevægelse, der kan man sige, der har det måske også, der har den lidt nostalgiske maskulinitet, hvor man ligesom har haft en ret i kraft af sit køn som mand, den har også været nødt til at rykke sig rigtig meget. Og det er jo en bevægelse, vi ser udspille sig i de her år, ikke? Altså, og det bliver spændende at se, hvor man havner henne, ikke? Altså, jeg tror alle, uanset hvor på hvad for en side af stregen man står, at der tror jeg et eller andet sted, at man vil jo gerne have det fælles bedste tredje, som man siger et eller andet sted, at man lander et sted, hvor ligheden for mennesket måske vægter højere end kønnet, ikke? Altså, det er ikke så meget i spil. Anders, vi skal have kastet nogle stjerner efter filmen Bamse. Ja. Ja. Og på en skala fra 1 til 6 stjerner, hvad lander du så på? Jeg synes absolut, det er meget, meget seværdig film. Altså, og jeg vil sige, at der, de der rørende scener, de er virkelig troværdige. Så jeg vil gerne give filmen 5 stjerner ud af 6 mulige. Grunden til, at den så ikke får den sidste stjerne, det er måske, fordi jeg nok synes stadigvæk, at det er lidt det forhold, som jo egentlig er hele... historiens krumtap, det her sådan, udviklingsforhold, som mellem far og søn, ikke mindst, men det der ligesom er krumtap til, at Flemming kan finde ud af, hvem Flemming er, ud over bare at være Bamse. Det er nogle gange lidt fortegnet, det her sådan, billede mellem faren og sønnen. Så derfor så synes jeg, at det er lige det, der gør, at den ikke får 6 stjerner, men det er absolut en meget, meget god og seværdig film med nogle store skuespilspræstationer i.